Ja. Jeg tror nok, det er sådan, at de kommer helt i gang med, så får hun en dag, eller sådan 2 dage langsomt, og føler sig op, og så bliver det ja. Ja. Martine, har din hest okser en god og dårlig side? Ja, lidt grann. Ikke så længe, med før. Ja. Vi tror, det er fordi, hun er så stor, at hun har, når hun først kommer i gang, at hun ligesom bliver løsnet op. Ja. Så. Så synes jeg også, det er ret godt, at de unge, så de har et kram på, og det vil sige. Kunne du mærke det i går, da du red på hende?